Hej og velkommen til portalen med igen sammen med Bjarne. Vi præsenterer tre ting. For 5 år siden udgav DreamWorks den fantastiske Sådan træner du din drage. Og her sidste år udkom der sådan 2'er. I den første film plages vikingebyen Burg af en masse drager, og vikingerne gør alt hvad de kan for at slå dem ihjel. Bortset fra høvdingens søn Hække, som er lidt af en splejs, og som heller gerne vil være gode venner med dem og tæmme dem. Men en dag tvinger hans far ham til at jage drager sammen med dem, og han kommer til at skyde den meget sjældne drage Natskygge ned. Og det viser sig, at den er en god del mere nuttet, end man forventede. Der udvikler sig hurtigt et venskab mellem den utrolige nuttede drage og den spinkle viking. Filmen er både morsom, spændende, rørende, og man keder sig aldrig. Endelig i 2014 kom der en fortsættelse. Nu er det jo meget sjældent, at en toer i en filmserie rent faktisk er bedre end etteren, og det er heller ikke tilfældet her. Men det er en okay fortsættelse til en fantastisk film, og der er faktisk også en træer på vej. Se, jeg har også en drage! Woo! Grafikken i filmen er i hvert fald rigtig flot, og den er også virkelig, virkelig god som 3D. Historien den springer en 5 år frem i tiden, hvor der er nye modstandere og en skurk fra fortiden, der dukker op. Både personer og handlingen er blevet mere voksen, men dog uden at miste sin ungdomscharme. Temaerne er stadig de samme, far- og sønsforhold, og alle problemer kan tales til rette. Men i toren er der en lidt mere uheldig og dyster drejning. Det kan godt være, at alle vikingerne praler af, hvor gode de er til at dræbe drager, sådan træner du din drage. Men rent faktisk er det kun Hække, der slår en drage ihjel i filmen. Brætspil, hvor man arbejder sammen mod spillet, bliver mere og mere udbredte, og en af de bedste og mest avancerede er Arkham Horror. Man spiller i året 1926, hvor en portal åbner, og et monster kommer ud på gaden. Og de personer, man har valgt at prøve at stoppe det her, de skal så smadre monsterne og lukke portalerne. Spillet er sat i Lovecrafts Cthulhu-mythos-univers, og det betyder, at der er rædselsvækkende modstandere i form af Ancient Ones, sådan som Azathoth, Hastur eller Cthulhu. Disse væsner ønsker at ødelægge verden, og det er det, man skal stoppe som spiller. Spillet kan tage helt op til 10 timer at gennemføre, og man kan spille op til 8, fordi reglerne er så indviklede, at der sker hele tiden nye mystiske ting, som prøver at forhindre en i at vinde. Det er bedst første gang, man spiller, at man lige har en med, der har prøvet det før. I spillet rejser man rundt i Arkham og prøver at samle informationer for at kunne smadre de her monster og lukke portalerne. Men hele tiden sker der et eller andet nyt, der spænder ben for en, så det bliver endnu sværere, end man regnede med. Jeg kan altså ikke lige se, hvad det her gør med Batman. Ja, Arkham Asylum. Det er da sindssygt hospitalet i Batman, er det ikke? Ja, okay, der er også et Arkham Asylum med i Batman, men det er fordi, at det er også taget efter Lovecrafts historie, ligesom det her spil også har taget navnet. Det er ikke noget, meningen at gøre. Spillets største force er nok, at det ændrer sig fra gang til gang, fordi man trækker en ny person, man spiller hver gang, og et nyt monster, man slås imod hver gang. Og hver eneste af personerne har så forskellige ting, så man hele tiden skyder og jagter nye våben og nye genstande for at kunne klare sig mod de nye udfordringer. Lykkes det for spillerne at lukke alle portalerne og dræbe alle monsterne, som han vundet, men man er under tidspres. Og hvis man ikke når det, så vågner den her Ancient One. Og så har man en enkelt sidste chance for at vinde spillet, så man kan besejre den. Men det er virkelig udfordrende. Den barmfarver Lara Croft har jeg slikket stille et par år efter et par filmspil og et par tegnesager. Men nu er der udkommet et nyt spil, og som også er blevet genudgivet til PlayStation 4 med endnu bedre grafik. Spillet hedder Tomb Raider, ligesom de gamle spillere også gjorde, og jeg har skruet tilbage i tiden til inden at Lara Croft blev en badass, og de endda har skruet lidt ned for hendes skuespil og selv for hendes bryststørrelse. Det giver serien et fantastisk pust, at Lara er blevet mere menneskelig, både i udseende og væremåde. Spillet følger hendes første eventyr, hvor et skibsforlis strander hende og et par få andre overlevende på en nådesløs ø med både banditter og væsner fra fortiden. Spillet har selvfølgelig stadig sine puzzles, hvor man kan rende rundt på øen og lede efter små opgaver og udfordringer. Og selv når spillet er slut, kan man vende tilbage til øen og lede efter de her puzzles og blive ved med at finde sjove ting, man kan udforske. Man kan også tydeligt se udviklingen fra en intelligent, ressourcefuld pige til noget, der er tættere på den frygtløse Lara Croft, man kender fra hendes andre spil. Skuespillerne sørger for, at man føler lidt med de overlevende, og de ikke bare træder i baggrunden som kedelige og ligegyldige, som ret tit sker i spil. Flere scener er skruet sammen, så man får fintunet sit følelsesregister. Bare første gang Lara må skyde et dårdyr for at få mad, det er en fantastisk scene. Desværre blev hun hurtigt lidt af en morder, og det er ret synd for spillet, fordi det er de følelsesscenerne, der faktisk gør sig bedst i spillet. Nu og da dukker der også nogle cutscenes op, der ændrer hastigheden fuldstændig drastisk, så man skal være hurtig for at overleve. Slutningen af spillet er ikke fantastisk, og multiplayer-delen er direkte dårlig, men det gør ikke så meget, når spillet er så godt ellers. Tomb Raider var så populært i 90'erne, da det udkom, at Lara Croft rent faktisk også fik sine egne 2 musik-CD'er, men de var så pivringe, at de kun udkom i Frankrig. Heldigvis.
Tak for denne gang, og husk at like og share, hvis du kan lide, hvad du ser, så du ikke går glip af portalen næste gang. Og skriv gerne spørgsmål i kommentarfeltet nedenunder.